Because Mario. Det at komme ind i et pengeskab i verdensklasse kræver et team af verdensklasse 20. En gruppe specialister, hvor hvert medlem bidrager med deres eget særlige talent. Det var tydeligt, at vi fik brug for Murray. Vi savnede ikke kun vores gamle ven, men hans brutale styrke havde tidligere hjulpet os ud af en hel del kniber. Jeg er virkelig et kraftkagel. Murray følte skyld, da Bentley blev såret under Clockwork-sagen og forlod til sidst teamet. No. Vi forsøgte at trøste ham, men han måtte ud for sig selv. Come on. Han sagde, han ville finde sit åndelige center. Vi hørte, at Murray endte i det indre Australien, hvor han gennem en aboriginal guru studerede en mystisk kunst kaldet drømmetid. I alle tilfælde gik det rimelig godt, og hans lærer sendte ham ud på rejse til forskellige steder på kloden, for han kunne fuldføre sin træning. Ifølge de seneste rapporter er Murray blevet set i det smukke Venedig i Italien. Men hvad han laver der er et mysterium. Jeg håber bare ikke, han stod ind i den lokale mafia-boss Octavio. Den fyr var en ægte kendis i sit område under sin opvækst. Alle var vilde med hans operasang. Han var som skabt til at blive den næste store tenor. Men netop som hans karriere var ved at komme i gang, ændredes musiksmagen. Pludselig drejede alt sig om rockmusik, og der var ingen, der gad høre opera mere. Jo, jeg vil gerne høre opera. Beatles, den er mega nice. Der var nogle få fans, der hang med, og det var disse gangster, der førte ham ind i forretningen. Gangsters! At tage ind på den fyrs territorium var farligt, men det var det værd for at få rettet op på det der med Murray. Det der med Murray. Du ved det der. Du ved det der med Murray. Det der, lige det der, i frygtens opera. Det er en opera of fear. Oversættelse? Jeg ved ikke, hvorfor man skulle oversætte på den måde, men whatever. We got this. Like a boss. And a gangster louse. Venedig, Italien, klokken 04:36. Jeg tænker egentlig, hvorfor skulle I se min let's play egentlig i forhold til andres? Udover at det er mig. Altså, jeg vil gerne have, at I kommer med nogle feedback eller et eller andet, som I måske tænker, det vil være fedt at kunne lave sammen med jer. Det her er jo kun første afsnit. Jeg vil lave en mission. Jeg vil lave en mission, og så vil jeg... Nej, ved I hvad? Jeg vil faktisk måske... Jeg ved ikke, om jeg skal spille en halv time og så stoppe livestreamen, eller om jeg skal spille en time og så stoppe livestreamen, så er der to afsnit nemlig. Eller måske lidt mindre. Men jeg vil gerne spille som... Nej, det er jeg nødt til. Så. Med Murrays kriminelle fortid er det logisk at starte på den lokale politistation. Hvis ikke han allerede er i deres varetægt, har friserne sikkert spor, der fører til alle Venedigs slyngler. Okay, så hvor skal han af? Hvor skal den vej? Politihovedkvarter, okay. Er I klar til noget sjovt? Halleluja! Ej, det er enorme kuppel er Venedigs politistation. Stresserne her kan godt lide at blære sig. Jeg er bange for, at det er en kamp, der ikke kan vindes. Don Octavio kører løbet i området. Det er hans sikkerhedsstyrker, der patruljerer, ikke stresserne. Noteret. Interessant. Det ser ud til, at jeg har fundet en vej. Kuplen er dækket af glaserede fliser. Det er umuligt at klatre derop. Kom nu, Marker. Der er altid en mulighed. Og tilfældigvis er der sådan en lille snor der. Og tilfældigvis er der en lille snor, den lige der, som er... En snor, der går direkte op til tårnet. Til taget. What? What? Sure, selvfølgelig kan vi acceptere den faktum. Det er ikke en convenience. Nå, whatever. Godt klaret, Marker. Jeg har plantegningerne til ventilationssystemet foran mig. Jeg bør kun guide dig hen til fængselscellen. Okay. Nej, lol, what? Nå, det er en krav... Han kravlede på den forkerte vej. Nå, whatever. Hey, Murray? Er det dig? Hvor skal du få fat i Murray? Murray! Det navn pletter mine bukser, makker. Pletter mine bukser! Du ved, hvad jeg mener, ikke?
rimelig frækt af dig at komme her. Dimitri, klæder. Længe siden. Så du er stadig boet inde. Og du er stadig en skør kugle. Lad os droppe alle venlighederne og komme til sagen. Okay. Så du er ude efter mødredrengen, hva'? Beklager, men jeg vil hellere se dig mega busted. Vagt! Politia! Vent! Stop! Jeg må føre dig på noget, så han holder mund. Okay. Okay, første valg. Siden der er ingen, der vil... sådan... er kun tre, kan jeg se på livestreamen. Og udover mig selv, så er det to. Så lad os prøve alle de forkerte valg. Lad os gøre det. Hvis du slader til stridserne, ryger jeg også ind. Det bliver noget af en cellekamp, og vi ved begge, hvem der vinder. Eller har du glemt Paris? Det er det hele ved at se dit grimme fjes bag træmer. Grimme fjes? Hvor er den gavmilde natur, du er så kendt for? Jeg troede altid, du ville være den overbærende i denne slags situationer. Jeg er overbærende. Jeg bærer på havntørst og sexabil. Fik du den? Det er mig, der styrer musikken. Du skal bare danse. Sexabil. Hvis strisserne får skoven under mig, hvem skal så få dig ud? Det kan være, du kan få åbne celledørene, men striserne vil storme ind og fange mig på vej ud. Og så får jeg den dobbelte straf. Han er ret. Det bliver svært at få ud. Vi må have en plan. Jeg kan... forklare spækker som politi. Jeg stjæler nogle politiuniformer. Dem tager vi på, og så går vi lige ud af hoveddøren. Kom nu, mand. Jeg er totalt moderne. Aldrig gå rundt i det polyester svineuniform. Nogle ting er værre end fængslet. Okay. Lad os have mig op til ventilationsskakten. Jeg kommer ind gennem et luftspjæl. Vi kan begge bruge det til at flygte. Jeg kan ikke være i et luftspjæl. Har du set min macho krop? Jeg har for mange sexede muskler til at kunne være i et luftspjæl. Hvad med, at jeg afleder stresseren, hvorefter vi stikker af? Når først de alle sammen skyder på mig udenfor, kunne du slippe ud uden problemer? Se, det er en plan, jeg kan forstå. Dimitri går fri, og Cooper bliver stækt. Nøglen til cellen er på politichefens kontor. Okay, kanon. Den anden lås burde ikke være noget problem. Jeg kan sikkert åbne den med hånden. Lad mig komme ud, så skal jeg nok finde Marie. Bare hold dig nede og ud af syne fra stridserne der, makker. De er en værre flok kaniner. Kan jeg få jeres opmærksomhed? Jeg takker for jeres tålmodighed, men vi er nu klar til præsentationen. Som vi alle ved, er Venedigs kanaler på mystisk vis blevet fyldt med tjære gennem den seneste måned. Intet kan siges med sikkerhed, men påvirkningen af det lokale dyreliv og turismen har været katastrofal. Ifølge vores kilder er denne mand, Don Octavio, muligvis ansvarlig for katastrofen. Desværre har vi ingen faste beviser, der kan forbinde ham med forureningen. Jeg venter stadig på at få en ransagningskendelse til at gennemsøge hans operahus. Så vi bliver nødt til at gøre det på den gammeldags façon. I må ud på gaden og være på vagt. På grund af opgavens farlighed har jeg hyret lejesoldater i stedet for normal politi. Nabolaget er fyldt med Octavios håndlangere. Det her er krig. Hvis I overlever i mere end 5 minutter, skal I være benhårde. Er I med? Jeg betaler for resultater. Venedig skal have løst dette problem nu. Godt. Jeg ved, I drenge er glade for alt overflødigt, så jeg vil lave præsentationen en gang til. Men denne gang skal I lytte. I får ikke penge for at sove. Jeg skal bare lige have styr på mine noter. Okay. What the hell? Vent lidt. Nej, jeg kan jeg få jeres opmærksomhed? Hvad? Slide. Okay. Undskyld, jeg var nødt til det. Oh, damn. Hold kæft, give first. Men siden der er ingen, der ligesom kommer på, så er man like, som vi alle ved, er Venedigs kanaler på mystisk vis blevet fyldt med tjære gennem den seneste måned. Jeg ved ikke, om vi skal have livestream det her på YouTube i stedet for næste gang. I don't know. Skal jeg gøre det? Skal jeg livestream på YouTube næste gang? Måske lidt bedre og lettere for folk. I don't know. Desværre har vi ingen faste beviser, der kan forbinde ham med ham. Jeg venter stadig. Det er ret sjovt. Godt gået. Tilbage til Dimitris celle og befri ham.
Hvis han holder ord, har vi snart Murray ude. Lad os komme til sagen. Nå, hvor var jeg? Tag det roligt, drenge. Strømmen er gået bananas, men den kommer i stødet igen lige om lidt. Så ja, jeg kunne du være under et bord, når lyset kommer igen. Ja, jeg skal nok være under bordet. Okay. Dem. Du ser meget bedre ud i mørket, Petrov. Du er virkelig, virkelig grim. kom nu. Er du virkelig, virkelig grim, min ven? Lad der være lys. Oh my lord. Det der, det var fømme til på. Kom nu i gang med at beslutte dig. Hold da, hvad beslutter? Du forstår, min vand. Jeg kan se! Da! Jeg kan se! No, jeg kan se! Du, min vand, du forstår, vi snakker om! Kan du virkelig knække denne nød? Klart, man skal bare være forsigtig. Sejt, lad os hende glimmer! Næste mav, hvis du får mig ud, sætter jeg dig i forbindelse med den hund, Marie. Okay? Pengeskabet bliver en svær ved at knække, men du har åbnet værelåsen. Roter langsomt venstre analoge pin, til du mærker en vibration. Stop og drej så i den anden retning, til du igen mærker vibrationen. Gå så den anden vej igen vindeligt. Og stop, når du føler den tredje vibration. Slip pinden, når det grønne lys tænder, og du er inde. Jeg synes, det er lidt underligt, at man skal bruge hånd, eller det er så let op for ham at åbne den her, mens den anden skal man bruge nøgle. Jeg havde ikke en eller anden dirkelås, tænkte jeg. Nå, whatever. Jeg gør, som jeg lovede, og afleder strisserne, så du kan slippe ud. Sejt. Bare rolig, ingen problemer. Jeg sender straks ud til Marie og at finde dig. Mødes på Rialto Bro. Eller, den ikke. Stort italiensk vartegn. Godt. Så er det showtime. Altså, han kunne jo godt gå ud nu, hvis det skulle være. Nå, whatever. Goddag, diverse kødhoder nice. Og frue. Oh. Har I alle lyst til emotion? Cooper? Tammermænd! Ja, hvor jeg er væk. Bye bye. Det er så genialt. Jeg elsker det. Og det er sådan, kun kommer lige til at gå ud efter ham. Sure, why not? Alle de andre, de står under. Åh, det er okay, fair nok. Hun kan bare klare ham. Det er det bedste af det hele. Åh, hvor skønt. Jeg tror, jeg vil spille en halv time mere, og så stopper jeg i hvert fald. Fordi der er ikke så mange, der vil lave valg, så... Du er ikke så lidt fræk at dukke op her i mit grupperum. Jeg var bange for, at vi ville vokse fra hinanden. Jamen, så lad os da tage lidt kvalitetstid sammen i forhørsrummet. Så direkte? Hvad er der sket med den dydige pige, jeg kendte? Hun blev voksen og holdt op med at løbe ind i din slags. Min slags? Oh, damn. Siger du, at der er konkurrence om din kærlighed? Du er den eneste mand, jeg kan se lige nu. Okay. Ej, rolig nu. Altså, er piger alle sammen sådan der, eller hvad? Så stedige, de er bare med kæresten, eller altså. Det er sgu sindssygt. Åh, damn, hun ser så dårlig. Altså... Hvad sker der for, at hun ser så dårlig? Okay, whatever. Altså selv Robin Kaja kunne ramme bedre end det her. Med sin ja, okay, never mind. Og whatever. Med sin pico. Okay. Nå, du ramte mig, hva? Kom her, din bitch, kom her! Nå, okay, whatever. Jeg hilser, gamle politiassistent Fox. Man, du er med igen. Yeah. Virker det mandehul begge veje? Sådan, skjul dig What? I forretten, som den rotte du er. What? Er det ikke meningen, du skulle gå efter mig og fange ham? What? Hvorfor går du tak for flugten. Jeg står i gæld til dig. Igen. Naturligvis, søger. Vi har alle brug for fred. Du er da virkelig hook på det der drømmetidsvæsen, hva? Ja, she wants to die. Som en skov efter en skovbrand. Hør her, Murray. Vi har brug for dig i teamet. Det der med Bentley var ikke din skyld. Han beskylder ikke dig for kørestolen. Beklager, Sly. Jeg har valgt en anden vej. Min guru bad mig om at slippe mig selv, og ikke vende tilbage, før det sorte vand var klart.
så jeg bliver her. Er du sikker på, at han ikke bad dig skride og ikke kom tilbage, før du har fået renset filteret? Kom nu, jeg er på en ægte åndelig mission! Undskyld, undskyld. Fortæl det hele. Jeg savner dig, min ven. Godt. Det er en lang og vild historie. Har du noget tyggegummi? Det der, det er Pumbas stemme, ikke? Prøv, tænk over det. Hør lige. Det er Pumbas stemme. Altså Timon og Pumba. Det er Pumbas stemme fra Løvens Konge. Tænk over det lige i 2 sekunder. Tænk over det. Det er Pumbas stemme. Mindblown, ikke? Murray nægter at komme tilbage til banden, før hans engagement med guruen er fuldført. Om vi vil eller ej, er vi nødt til at tage os af Venedigs tjæreproblemer for at, som Murray siger det, få det sorte vand til at løbe klart. Takket være politiassistent Foxes fine detektivarbejde, ved vi, at Don Octavio på en eller anden måde er indblandet. Da vi ikke er lovens håndlanger, må vi takle situationen på en mere direkte façon. Først bryder vi ind i Octavios operahus. Skjuler han noget, finder vi det. Vi bør også holde et skarpt øje med Don. Lidt fotos, der beviser, at han står i forbindelse med tjeren, kan være nok til at få den gamle gangster af vejen. I mellemtiden vil jeg naturligvis overvåge de lokale kommunikationsfrekvenser. Med lidt held, så får vi fat i nogle gode efterretninger.